Vores spil reklamerer for champagnen Moët. Vores budskab er, når panden er god, er alting godt. Vores spilletype er killer, det vil sige, det går ud på destruktion og magtfølelse. Vores målgruppe er hovedsageligt Nordsjællands gymnasier i alderen 15-21. Da vores spil handler om et gymnasium, altså OG. Og så har vi vores AIDA, hvor A det er den baggrunden, altså OG. I'et står for, altså det er champagne, der er i fokus. D'et står for, det skal give dig lyst til at drikke champagne, altså der skal være en lyd, hver gang der bliver poppet champagne. Og det sidste A, det er når man skyder DP'en, det vil sige, altså DP'en skal være i fokus. Det er en reklame for Moët. Det er et champagneskydespil. Man har 3 skud, ligesom i colaspillet med spark en fodbold. Man får 2 point for hver dåse, man vælter. Og hvis man vælter alle, får man 15 point. Og vores rutediagram, hvordan det ligesom er spillet. Hvis man får point, og man ikke får point, og hvis man får fuldt hus og sådan noget. Man kan se, at vi starter her, hvor den poppes. Og så hvis man rammer, ja, får man point. Og hvis man ikke rammer, får man ikke point. Så er der her, at hvis man rammer fuldt hus, så poppes den her Moët. Og der kommer, ja, det kommer ud over det hele. Og man har først vundet med alle point. Ja. Her har vi vores meget flotte storyboard, som viser, hvordan man ligesom spillet er oppefra, så vi lavede det inden vi ligesom programmerede spillet. Nu vil jeg demonstrere, hvordan spillet skal spilles. Når jeg trykker på piltasterne, rykker man frem og tilbage. Når jeg popper panden, skal jeg trykke på mellemrumstasten, og så skydes en DP ned, og der kommer en sol frem. Hver gang jeg skyder en DP, får man så 20 point. Og det her gentager jeg så, indtil alle DP'erne er skudt. Vi skal jo starte med at fortælle lidt om nogle af de koder, vi har brugt til at lave vores spil. Og der har vi valgt en af vores sprites. Og som I kan se her, så har vi sat en gul, den der hedder styring, hvor der står, når du klikker på grøn, som er det, man bruger, når man starter et nyt spil. Så når man klikker på grøn, så har vi sat en variabel ind, hvor at man sætter pointene til 0, hver gang du starter et nyt spil. Og så når en flaske bliver ramt, skifter den til en sol, og så hver gang man trykker på den grønne, så skal det skifte til udtryk 1, som altså er spriten nummer 5, altså flasken. Ja, en lille demonstration. Sådan der. Og så får man så 20 point. Ja, og så har vi sat for evigt ind, fordi for evigt, hvis spriten, den rører farven sort, fordi som altså er vores prop, så skal den sende en besked til alle om, at den er ramt, og så skal den skifte til udtryk nummer 2, som altså er solen. Og så venter man i 1 sekund, og så skal den skjule sig, og så ændrer den altså pointene, så man får 20 point.